Hi, Minpi. So, we are here in the bogbutikken, and det er så dejligt, at det er genåbnet, så man kan komme ind og kigge på alle bøgerne, ligesom på biblioteket. Og i dag har jeg husket til at lave dig en video, så du kan se alle ting, som er her. Det er virkelig spændende. Så, selvfølgelig har vi mange bøger. Og det er noget sjovt, ikke? For eksempel en stor haj, som kommer til at spise ting. Og en sylepappe. Og pingvin. Og sikkert mange forskellige. Det var sjovt. Og selvfølgelig er der også nogle rimlebuer, som du begyndte til godt lide. Og det her med Where's Waldo? Det var en af mine yndlings, da jeg var også en lille barn som dig. Den har vi mange af hjemme. Hup, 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 hup. Og nu også hernede. Sikke sjovt, ikke? Hvad længe har vi? Selvfølgelig er der bare noget sjovt legetøj og puslespil. For eksempel. En stor pussel med en trav. Det ser der for børn som 5 år plus. Så det er lidt for stort for dig, men jeg tror, det er virkelig skønt bedre. Og nogle andre puslespil herned. Og brættespil også. Og selvfølgelig er det ting at tegne med. Jeg har faktisk fundet en tegnebog til dig, som jeg bliver meget begejstret med. Så du har også en ny tegnebog, Jamie. Kan du se herinde med klistermærker? Og det er også spændende, ikke? Jeg kan så godt lide bogbutikken. Ej. Vildt, mand. Har du set? Nogle drager og ridder, og det er alle klistermærker der. Og det er også fanget min interesse. Men jeg har lige fundet den der bog til dig. Det tegnebog. Kan se? Det er en lille brætterspil med monster på. Den her, det siger til børn, som er 6 år gammel og ældre. Så måske om 2 år. Kan vi prøve? Ej. Ja, det er en slags brætterspil, en slags puslespil. Ej. En stor puslespil. En helt stor puslespil. Med katter. Og hjemme, vi har vores store puslespil. Med kaniner. Og sådan. Easter kommer snart. Påske. Ja, tænker mig. Det giver mig at tænke. Den der puslespil. Måske er det lige tid nu. Måske er det lige tid nu til at begynde vores puslespil med kaniner. Det vil jeg overveje. Måske i dag, da jeg kommer hjem. Måske. Og det er godt til, så at begynde vores kaninepuslespil. Ej, også elefanter og løver ting. Ej, puslespil kan jeg så godt lide med dig. Der er så mange ting, jeg kan så godt lide med dig. Det er vildt her spændende herinde i bogbutikken. Bog og idé, at det giver mig altid mange idéer. Se, det er noget en slags puslespil. Det er puslespil til hjerner, aktiviteter til børn. Det er mange sjove ting, at man kan øve her til at dyrke lidt sport med mands hjerner. Vi ser den der. Det er ABC aktiviteter. Også med en slags drag og prinsesse ule på. Den der, jeg tror, vi skal kigge ind i. Kan man nogle dage
en hånd på telefon. En hånd her. Så first activity, at man kan bare farve her. Oh yeah. Og det er nogle ting, man kan lave med bogstaver. Eller find ord, som rimer på fly. Blue, for eksempel. Regnbue. Og så kan man tegne igen med farver. Og find ord, som rimer på hus. Eller tegne en hat. Ja. Yeah. Så måske om et år passer dette her bog til dig meget perfekt. Fordi du er meget god med dine ord og ord for ord. Og da du begynder at forstå alle bogstaver også, så kan vi have det ret sjovt. Og det er også ikke dårligt at begynde her. For eksempel, det prøver at lære dig bogstaver. Jo. Lad os se. Jord og jæge og jolle. Det er alle ord, der, som begynder med jæ. Jo. Skulle det ord, det mangler, så træ. Juletræ. Og nisse, julenisse og julegiver. Det er også kommet med jo. Ja, det er ikke så langt til, at dette bog, denne bog passer til dig perfekt. Ej, det var et smidt bed. Det var sjovt. I hvert fald, vi har allerede en tegnebog inde i min taske, som kommer hjem til dig. Så den her kan vi vente. Jo, lidt, så det kommer til. Men det er så sjovt for mig. Jeg elsker at komme ind i BogID og kigge efter ting, som kan også interessere dig. Sikkert mange fine ting. En opgavebog med enhjørninger. Åh, det har vi her så. Åh, så man kan tale lidt. Og tænke med farverne. Hvilke veje. Ej. Tale dragerne. Åh, Marley, jeg er bange, jeg har findet en til, som er spændende for dig. Det er noget her, der vil være udfordringer. Men måske er det nogen, der også passer. For eksempel her, det ser sorter efter farver. Find den passende fuglehus til hver fugl. Så for eksempel den der, som er grøn og gul, passer til den grøn og gul. Og den der pink, og grøn, kan passe til den her. Ej. Efter vores video er slut. Jeg tænkte, jeg skal lige kigge dupper og finde ud af. DC anbefaler fra 4 år, og du er næsten 4 år. Måske det kommer hjem som en fødselsdaggave til dig. Det er jo smuk, ikke? Den der skal jeg kigge ind i lidt. Kan du se? Sikke mange ting, at man kommer ind i bogbutikken. Og der er bare så mange ting. Det er sjovt. Ej, jeg har fik øjet på en tid. Så dejligt at være her og tænke om dig. Og alle de ting, vi kan yre os med. Og aktiviteter, vi kan lave, og ting, vi kan læse. Så, som du kan se. Det er en af mine yndlingsting at komme ind i BogID. Og tænke om dig. Og forberede ting til os. Og vi har jo tegnebog. Og måske har vi lige fandt en deal, en lille deal, og en fødselsdagsgave. Lad os kigge en sidste gang, men jeg siger her til dig, jeg elsker dig så evigt, og så dybt, og jeg elsker dig altid. Puslespiller. Ja, en med katter igen. Det er en god sidste billede. Lad os kigge på katten.